Jobs bog i Bibelen beskrev Jehova nogle eksempler på sin kraft, som man kan betragte i naturen. Her er nogle af dem. Tordenskyer. Det anslås, at et enkelt tordenvejr kan frigive mere energi end sprængkraften i et 20 kilotons kernevåben. Vi ser noget af den energi som lyn. Men det er kun en del af det, der sker. Når lynet opvarmer luften omkring sig, tordner det. Den ekstremt opvarmede luft udvider sig på et splitsekund og giver et voldsomt brag. Derefter høres en rumlen, fordi luften bliver ved med at bevæge sig. Selvom lynnedslag ofte forbindes med noget ødelæggende, kan det faktisk være til stor gavn. Når et lyn skærer gennem luften, omdannes luftens kvælstof til et stof, der giver næring til planter. Hvem har kløvet en vej til den buldrende uvejrssky? Kan du sende lynene ud, så de drager afsted og siger til dig, her er vi? Bølger kan opstå langt ude på havet. De kan begynde som små bevægelser, der dannes af vinden. Bølgen vokser i takt med, at der tilføres energi fra vinden. Jo stærkere vinden er, og jo længere tid den blæser, jo større bliver bølgen. Orkaner kan give bølger på over 30 meter. Længe efter at vinden er stilnet af, fortsætter den enorme energi, der er i bølgen med at bevæge sig. Bølgen kan bevæge sig langt væk fra der, hvor den blev til. Den energi, der er i verdenshavene, kan i teorien producere strøm til hele verden, uden at forurene. Hvem spærrede for havet med døre, da det brød frem, kom ud af moders skød, da jeg afstak min forordning for det, og anbragte slå og døre, og sagde, hertil kan du komme, og ikke længere. Ja, her standser dine stolte bølger. Nattehimlen. Stjernebillederne var genkendelige for Job. Hvad styrer stjernernes bevægelse? Der gik flere tusind år før forskere fik større viden om disse usynlige love. I dag ved vi, at stjernernes bevægelse styres af gravitation. Selvom de bevæger sig, opfatter vi det ikke, fordi de er så langt væk. Derfor har de fungeret som pålidelige pejlemærker helt frem til i dag. Men trods større viden om gravitationen, kan mennesker stadig ikke komme med fyldestgørende svar på de spørgsmål, Gud stillede Job. Kender du himlens forskrifter? Eller kan du indføre dens myndighed på jorden? Overalt omkring os kan vi tydeligt se Jehovas store magt. Hvad kan du få øje på?